Hvad tror du, det gør for sådan et sted som Sporti eller Jernbanebyen så, at man har så fleksibelt et håndværkssted, der ligger der i? Hvad har du af tanker, at det vil skabe af sådan en ting for miljøet? Jamen, for hvad kan man sige, for det kreative erhverv i København gør det jo rigtig meget. Og det er jo ikke kun os, men det er i det hele taget at have fælles værksteder, have steder, hvor man som lille iværksætter inden for en eller anden fysisk erhverv, lige meget om du er snedker, eller om du er whatever, arbejder med 3D-print, eller hvad fanden du gør, så har det kæmpe værdi at have billig adgang, eller sådan tilgængelig adgang til fælles værksteder. Og tilgængelig er jo både noget i forhold til pris, men det har også noget at gøre med, hvad er det for nogle guides, der ligger, hvordan bruger man værkstederne, hvordan underviser man medlemmer og brugere af et værksted i at bruge maskinerne, alle de der ting og sager. Så der ligger et utroligt stort know-how lidt, lyder det som om. Ja, der ligger masser af know-how. Man har de her folk helt klart omkring de steder. Og det er bare dyrt. Og du får en 2-dages workshop. Nu min kollega siger, at Rasmus skal afsted i Tostrup ude i et makerspace derude på mandag tirsdag, hvor der er 30 deltagere mellem 16 og 30, som skal gå i 2 dage og bygge stole eller taburetter. Og der er der så i det her projekt kalder vi det rollemodeller, men hvad kan man sige, nogle specialister, nogen der skal inspirere, nogen der allerede er, hvad kan man sige, fysiske iværksættere, som bliver inviteret med til at lave inspirationsoplæg og fortælle om deres virke, dele erfaringer og så videre, og som så også er med som facilitator på workshoppen og hjælper de her med at bygge de her skamler. Så det er en ting. Og så er der steder som vores, som er uafhængige i den forstand, at vi er ikke bundet op på kommunen, vi er ikke bundet op på et universitet. Vi får jo støtte på projektbasis, primært gennem EU. Men ud over det er vi uafhængige, kan man sige. Og det giver jo nogle forskellige muligheder. Altså, hos os må du lave kommercielt arbejde. Det må du ikke i et offentligt støttet fællesværksted. Det er konkurrenceforvridende. Sådan et offentligt rettet workshop-format, som bliver udsolgt på sådan der. Og med venteliste og med alt muligt. Helt kort handler det om, det er et Tuborg-fundet projekt, og Tuborg de fonder jo ting for unge mennesker, typisk op til 30 år. Og det handler om at skabe nysgerrighed og viden og begejstring for cirkulært design og for håndværk. Af fællesværksteder, makerspaces, fablabs, hvad inden man har lyst til at kalde det. Nej, hvad hedder det? Men at vi, hvad skal man sige, fælles dækker et rigtig spændende økosystem, hvor vi så tilsammen kan være noget for rigtig, rigtig mange borgere. Vi kan være noget for den helt unge, som har hørt om, at laserskæring eller 3D-print er mega spændende, og det vil de gerne lære lidt mere om. Og det er jo fedt. Og når de så er blevet inspireret og ligesom stiftet bekendtskab med noget af det der, så kan det være, at det afføder nogle idéer, som de så kan tage med videre, for eksempel hos os, ikke også?